Jeg vil blive rigtig meget glad, hvis I liker alle mine film ude på YouTube med min søde marsvin, Bella Donna. Så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Så vil jeg i hvert fald blive rigtig glad. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Så det er bare med om at få det gjort med det samme, når I får tid til det. Sådan der. Og skab sådan der.